Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF. Vi skal i dag have et lille afsnit, et kortere afsnit end normalt. Vi spiller kun to kampe i dag. Og de to kampe, det bliver mod Silkeborg og FC Porto. Siden sidst har vi spillet en enkelt kamp. Det var mod Randers, hvor Farinha scorede i det 60. minut. En meget, det var ikke den bedste kamp. Vi fik sejren, som vi gerne ville have den. Det var det vigtigste. Og ja, i dag gælder så Silkeborg i den første kamp. Og vi har haft lidt skader og sådan lidt hister her. Så Milo, han er for eksempel stadigvæk skadet. Men Vanadier på mål. Nu skal vi også spare lidt, fordi vi skal også have nogle spillere klar til, vi skal spille Champions League. Dresser vi til. Claus Rasmussen på den centrale forsvar. Francisco Andino skal være defensiv midtbane. Det bliver Eiting på felt til felt. Det bliver Mikkel Jørgensen som fremskudt playmaker. Det bliver Mads Bistrup. Højrekant, det bliver Tobias Beck. Venstre, Florent Mosilje. Og helt op foran, der bliver det Gylly. Jeg skal se, hvor delen af vores angriber. Den anden tredje angriber. Lasse Petersen, han var der. Han skal lige op. Sådan der. Spille reservekampe. Det var fint nok. Det skal han jo også. Og udskiftninger. Sådan der. Solbakken er skadet. Gudmundsson har været skadet. Milo er skadet. Stadigvæk. Og med Kora, han har også været sådan lidt småskadet. Så han er også sådan på vej tilbage. Forhåbentlig klar mod Porto her om ikke så længe. Men den første omgang gælder Silkeborg, der ligger lige nu nummer 7 i Superligaen. Så en kamp, hvor vi skulle meget gerne være favoritter imod. Og den skal vinde. Det skal den. Vi har jo FC Nordsjælland lige i hælene på os. Men jeg tror godt, vi kan holde Nordsjælland væk. Det har jeg også sagt tidligere, at det tror jeg ikke, det bliver noget problem. Vi er favoritter. Faktisk rimelig store favoritter. Det er jo fedt. Så må vi se, om vi kan løbe op til vores favoritværdighed. Ja. Vanadier skadet. 1-2 dage. Det var ikke lige det, jeg havde på. Hvor slemt er det? Hvad er han ude med? Det er knæ. Et forslået knæ. Ej, den kommer han til at spille med. Sådan der. Det skal han. Det kan han også sagtens. Han kommer til at spille med lige en lille knæskade. Sådan der. Det gør ikke noget. Håber jeg ikke i hvert fald. Han er nok bare med, at han bliver mega meget skadet. Ej, vi kommer så lige lidt tid nok ind i det her afsnit. Sådan der. Vi stiller med 4 den opstilling her. Og selvfølgelig noget offensivt, som vi plejer. Det har kørt rimelig godt indtil videre. Så må det ikke. Det kan lade sig gøre. Men Silkeborg IF, hvem har de som træner nu om dagen? Du. Manager Kent Nielsen stadigvæk. Nå, han har egentlig holdt sig rimelig godt. Til. Hvad træner siden 19? Ja. Det synes jeg faktisk, det er udmærket. Det er da godt valgt, at Silkeborg lige har beholdt ham. Trods det nok ikke lige gået, som Silkeborg har måske ønsket eller håbet på. Ja. Godt, vi er klar mod Silkeborg IF. Jeg tror ikke, der er så mange af spillerne, jeg kender længere. Det er Simon Jakobsen, der spiller stadigvæk. Hedvold. Frederik Møller. Ikke den hedder? Frederik Møller. I kender jo Oliver Havrits. Han er en tidligere Vibermand. Hvad har han gjort? Det er ikke en topscorer. Men okay. Godt. Kom så, gutter.
ser fornuftigt ud. Lad os få den sejr. Mod Silkeborg IF. Vigtig kamp. Nordsjælland ligger lige med et enkelt point bagefter os. Det er fordi, vi har udgjort indtil videre her. Lad os nu få udbygget føring. Til Nordsjælland. Det er dem, vi kommer til at kæmpe med. Smidland er også lige hældende. SK kommer også stille og roligt. Så. Andino. Eiting. Jørgensen. Bistrup. Spiller videre. Jørgensen. Skyder. Sådan der. Vigtigt. Godt mål af Mikkel Jørgensen. Fornuftigt. Kom så gutter. Dalsgaard. Tæt på. Andino. Eiting. Bistrup. Et skud. Udmærket. Ja. Vi skal op have et mål. Det synes jeg, vi fortjener. Andino. Skyd. Bæk. Så rammer stolpen. Ja, udmærket første halvleg. Vi skulle have været foran. Nu har Silkeborg så ikke haft nogen skud eller noget som nogen chance på mål overhovedet. Så skal vi altså være lidt mere. Hvor skal vi føre? Vi fører selvfølgelig 1-0. Det er mig, der ikke lige følger med her. Kom så, Eising. Men Silkeborg har været presset hele vejen igennem. Bistrup, Jørgensen. Bistrup skyder. Lige omkring stolpen. Ganske udmærket. Kom så. Skal vi have en udskiftning? Tror vi tager Gylø ud. På sparet. Altså Petersen i stedet for. Ser man ikke komme ind i lavt mål. Bistrup. Tæt på. Er Bistrup snille overlæggeren. Bistrup bliver sparet nu. Og Mosilje bliver sparet. Dansgaard med frispark. Blev ikke til noget. Dansgaard igen. Skal skydes. Dresevic. Klaus Rasmussen. Jørgensen. Skyd. Overlægger. Eller stolpe. Udmærket. Bæk. Lægger ind igen. Jørgensbak. Jørgensbak er Victor Jensen. Lægger den ind over. Kommer der. Der er skub. Klaus Rasmussen. Så man kan få Miljørensen til at tage straffesparket. Det ved ikke, om der er noget at ændre sig. Det gjorde den. Miljørensen med straffet. Sådan der, sikkert. Hans anden sæsonmål. Nummer 2 i den her kamp. Fornuftigt. Sådan der. Det skal vi lige have koncentration. Andino. Farinha. Spil videre. Bæk. Jørgensen igen. Dalsgaard. Skal den ind over. Kommer den ikke. Det kommer Farinha. Et hook. Sådan der. Ja. Ganske fornuftigt. Kom så. Silkeborg har haft et skud på mål og et skud i kampen. I det hele. Ja. Hent bolden med bolden.
Havrits for en friløber. Prøv at skyde. Sker ikke noget. Meget, meget sløse skud af Havrits. Dalsgaard. Eiting. Mikkel Jørgensen. Forinje. Jeg er tæt på. Over til Andino. Læg den ind. Forinje. Jørgensen. Sådan der. Hattrick af Mikkel Jørgensen. Huha. 4-0. Vi er klar til at møde Porto lige om lidt. Det må vi sige. Vi kan få noget resultat mod Hors, eller mod Porto. Jørgensen igen. Farinha. Det var lidt for vores to midtbanespillere, de kunne tage alle overskrifterne. Det gør også en af dem i den her kamp. Det var en fornuftig spillekamp med Mikkel Jørgensen. Rigtig, rigtig flot. Sådan der. 4-0. Kan jeg godt være meget tilfreds med. 4-0. Ah, men Mikkel Jørgensen, du spillede en fortrindelig kamp. Kan være, du skal starte ind mod Porto. Lige her om lidt. Godt. FC Porto er næste kamp. Det er sådan en kamp, vi skal vinde nærmest, fordi hvis vi skal have drømmen om den tredje plads der, så er en sejr over Porto, det vil være rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Vi skal starte med at møde dem på hjemmebane. Ganske fornuftigt. Lad os se, hvordan det går. Håb på det bedste. Så er vi ved at gå klar til kampen mod Porto. Bæk, han er lidt træt. Men han skal starte ind. Men Jørgensen er også træt. Farinha kom ind i stedet for Jørgensen. Bistrup starter ind. Mikora skal også ind i stedet for Claus Rasmussen. Peter Kær ind i stedet for Dalsgaard. Ja. Det bliver vist det. En vigtig kamp. En rigtig, rigtig vigtig kamp. Håber godt nok på, at kunne være fedt med en sejr. Det kunne være så fedt. Håber jeg selvfølgelig på. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Det bliver en svær kamp. Det er der ikke nogen tvivl om. Forhåbentlig ikke den sværeste, vi har haft indtil videre. Altså nu kommer foran hurtigt og holde føringen også. Det kunne være rart for en gang skyld. Det håber jeg selvfølgelig på. Godt. Så er det nu. Vi er klar til at møde FC Porto. I denne vigtige, vigtige kamp. Kom så, drenge. Udsolgt energi i Viborg Arena. Der skal vi vinde. Lad os nu se. Men jeg spiller lige så godt, som vi gjorde mod Napoli, så tror jeg faktisk, vi har en chance. Og så lad os bare håbe, Red Bull Leipzig, de tager hele alle de sidste kampe. Og vi kan få point mod dem. Så har vi faktisk chance for at gå videre. Europa League, det giver, tredjepladsen giver arrangement til Europa League, så den satte sig meget på at gå efter. Den vil jeg gerne, meget gerne gå efter. Og få. Så har en europæisk fodbold i foråret. Det kunne være fedt. Ikke, altså, sker ikke alverden endnu i hvert fald. Meget, meget kedeligt. Der er engang et highlight. Lad os da lige komme i gang, drenge. Kom så. Tobias Becker, der sker jo ingenting. Vi sender sådan ind. Mikkel Jørgensen ind i stedet for Mads Bistrup. Vi får prøve noget. Marcinia. Mekora. Tæt på af Mekora. Mm.
Der sker bare ikke i verden endnu. Lasse Petersen kommer ind. Kom så. Vis Jensen. Dresovic. Uff. Okay, det var meget, meget hurtig kamp, det her. Den tog også kun lige knap 3 minutter. Det har jeg alligevel aldrig prøvet før. Det har været en meget, meget, meget kedelig kamp. Nå. Jamen, vi får da på ingen måde Porto. Det er da i og for sig ikke noget dårligt. Ja, men det ved jeg næsten ikke. Det var en meget tilfreds med. På ingen måde Porto. Det gør ikke noget. Og 6,7 millioner. Får vi da lidt penge i kassen også. Det hjælper bare ikke noget i stillingen. Vi ligger stadig nummer 4. Så, men nu har jeg fået point på kontoen. Så, ja, lad os se, hvordan det ender. Hvad det ender med næste kamp. Næste kamp, vi har på program, det er AC Horsens, AGF og AC Porto. Det bliver i næste afsnit, vi spiller de 3 kampe. Inden vi har en Lyngby-Brøndby kamp afsnit, og så tror jeg, vi tager Midtjylland og Leipzig, og så tager vi noget OB, Napoli, SK ish, alt efter lige, hvordan det går. Det ser vi på. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I nåede lige så meget som jeg gør. Kan det godt. Hej hej.